Det var lige noget pyramid på. Ja, hvordan er din samvittighed? Den er meget god, kan jeg høre. Hvad er vi inde på nu? Det kan jeg filme i lorten. Er det slut i morgen? Ja, det skulle da blive et eller andet. Hvad? Skulle du ikke til at... Og hvad hedder det? Skulle du ikke holde 4 uger fri? Kom nu, sig nu videre.